Det er vigtigt, at virksomhederne kan skabe vækst. Og derfor gælder det om, at der er så få barrierer som muligt. Det kan både være administrative byrder, som vi måske har i Danmark, og man ikke har andre steder. Det kan være skat, og vi vil altid som erhvervsvirksomheder snakke om, at skatten skal ned. Og det er ikke bare, fordi vi ikke vil bidrage til kollektivet. Det er også fordi, at vi som land og som arbejdsmarked i dag konkurrerer med andre lande og andre arbejdsmarkeder. Vi nyder godt af, at vi ikke kun har danske virksomheder. Der er også et stort antal udenlandske virksomheder, der har investeret i Danmark. Og de ser enormt meget på også, hvad er det for nogle vilkår, der gælder økonomisk? Hvad skal der betales af virksomhedsskat? Men ikke mindst også, hvor meget skal deres medarbejdere betale i skat? Der er også mange danske virksomheder, der godt vil trække dygtige, veluddannede unge mennesker til fra udlandet. Og de ser i høj grad også på det. Og det har jeg set for eksempel i min tid i ISS, hvor vi meget gerne vil have en mere international ledelse og for eksempel trække folk fra Asien til København. Og vi kan godt selv være meget glade for Danmark og stolte af København osv. Hvis man sidder i Hongkong eller Singapore, så synes man ikke nødvendigvis, det lyder meget eksotisk at tage til det her kolde nordiske land. Når man så også hører om hvor svært det er at få børn i internationale skoler, hvad man skal betale i skat, hvad husleje koster, hvad leveomkostningerne er, så lyder det pludselig ikke særlig attraktivt at tage til det her fjerne nordiske land. Og det er noget, vi ikke rigtig er klar over, når vi sådan bare færdes inden for Danmarks grænser. Og så kan man sige, hvad betyder det? Men det betyder rigtig meget, fordi jo mere vi kan få erhvervslivet til at vokse, og jo mere vi også kan trække sådan nogle dygtige mennesker til udefra, jo større kan vi gøre den kage, som vi så alle sammen kan være med til at dele. Og der bliver det tit sådan, når man har den debat, der også er mellem den nuværende regering og det alternativ, der er, at det bliver sådan noget med enten velfærd eller virksomheder. Og det er noget værre sludder i virkeligheden. De er ikke hinandens modsætninger. Vi skal have et stærkt erhvervsliv for at kunne skabe de værdier, som også kan give grundlag for velfærd. Jo bedre erhvervslivet trives, jo mere skat kan der indkræves. Ikke, kan du sige, per krone tjent i erhvervslivet, men samlet. Og jo mere har man så i kollektivet at distribuere igen. Så derfor er vi meget optaget af den agenda. Og der er vi ikke så optaget af egentlig hvilken regering der er, men mere hvordan man arbejder med tingene. Men det er som om, at nogen starter med at tale om, hvad vi kan dele ud, mens andre taler om, hvor skal finansieringen være. Det, der er jo vigtigt, det er at se på begge dele samtidig. Men man må også sige, at i løbet af de sidste 10 år er der også kommet mange sager frem i medierne eller i offentligheden med de store internationale selskaber, der også har hovedsæder i Danmark, men hvor man ved, at overskudsdelen og alle de her forskellige ting bliver simpelthen kanaliseret ud af Danmark. Mm. Så derfor bliver der ikke betalt skat reelt set til Danmark. Hvad gør vi mod dem så? Jamen jeg er selvfølgelig godt fuldt med i den debat, og den synes jeg ikke, vi skal gå meget i detaljer i her i det her interview. Men man kan sige, hvis man er en stor børsnoteret virksomhed, så har man altså ikke et ansvar for ligesom at prøve at fordele sine skattebetalinger ligeligt over de lande, man opererer i. Altså man har sådan set en forpligtelse til at skabe det størst mulige overskud, og derfor har man også en forpligtelse til på lovlig vis at betale mindst muligt i skat. Det er klart, jo mere af en virksomheds overskud, der bliver liggende i kassen, jo mere kan den geninvestere. Altså, der er ikke nogen virksomheder, som navnlig ikke de børsnoterede, der er ikke nogen af dem, der agerer som filantropiske foretagende. Altså, ledelsen kan sådan set i mange lande blive sagsøgt for ikke at optimere bundlinjen. Så der har du nogle indbyggede paradokser i den her dialog, så man kan godt blive vældig harm, hvis man finder ud af, at der er en virksomhed, der har noget omsætning i Danmark, og skattebetalingen ligger et andet sted. Men de har sådan set en forpligtelse til at optimere deres skattebetaling, og kan ikke sådan vælge at sige, at vi skulle da også lade lidt drøbe på Danmark eller et andet land. Det er ikke sådan, det fungerer. Og så kan det så blive til en meget ophøjet dialog om markedsøkonomi i forhold til andre ting osv. Og det synes jeg fører for vidt at komme ind i den her. Og så er der også hele det med, at alle de ansatte, som er ansat i virksomheden, de betaler rent faktisk. Jamen i høj grad. Altså det er fuldstændig rigtigt. Det var noget af det i den tid, jeg var med i Coca-Cola, hvor vi tit lavede sådan nogle regnestykker over, hvad er ligesom den samlede effekt af det at drive virksomhed i landet. Nu er Coca-Cola jo et produkt, der altid produceres lokalt, og derfor vil du have mange ansatte, som producerer varerne, som distribuerer dem ud, og de igen har jo sådan noget købekraft, som de lægger osv. Så hvis du ligesom tager det samlede økonomiske aftryk af sådan en stor virksomhed, så vil det være stort i det enkelte land. Så man skal netop ikke bare se på, hvor meget betaler moderselskabet så i skat i det enkelte land.